Jeg vil gerne have dig til at forestille dig, at du går på en skovsti på en mild sommerdag. Du har det dejligt og behageligt. Temperaturen er lige som den skal være. Du kan høre fuglene omkring dig synge, og du kan høre den lette brise gribe fat i bladene i træerne. Alt omkring dig er ro og idyl. Du kan se alle nuancerne i bladene, og du kan høre, når vinden tager fat i bladene. Og farven på alle stammerne i træerne og på skovbunden. Du går ned ad stien, og du vælger at slappe helt af, mens du går. Efterhånden, som du går længere ned ad stien, slapper du mere af. På et tidspunkt kommer du til en træstup, hvor du sætter dig ned og hviler dig. Du lukker øjnene og fokuserer på skovens lyde og på den stille ro, der er i skoven. Overalt er der stillhed. Det eneste, du kan høre, er vinden i træerne og fuglene, som synger. Og du føler en indre ro og en indre varme. Du føler en ro, som bevæger sig fra toppen af hovedet og ned ad dine kinder, som et afslappende brusebad. Du mærker, når roen falder ned over dine skuldre, og mens du mærker den ro, slapper du mere og mere af. Du mærker den falde ned over dine arme, som hænger ned langs siden. Og du mærker den ned ad ryggen. Du mærker den foran og i maven. Din overkrop er nu fuldstændig afslappet. Og du slapper helt af. Og imens din krop er helt afslappet, gør dine indre organer lige præcis det, de skal, for at opretholde din krops naturlige balance. Du slapper helt af, og du mærker roen fortsætter ned dine hofter, ned hen over dine lår, ned i dine knæ, og du slapper hele dagen. Jo mere du mærker roen, jo mere slapper du af. Du mærker nu, at roen fortsætter ned i din læge. Roen fortsætter ned i dine ankler. På din hæl mærker du roen. Og i din fod. Og til sidst mærker du roen i din tær. Det er en meget rar og varm fornemmelse. Og du slapper nu af i hele kroppen. Slipper al form for spænding. Slipper al form for stress. For
fordi du slapper af. Du slapper fuldstændig af, og du er i en tilstand af ro og harmoni. Du mærker, hvordan denne ro og harmoni er god for dig. Hvordan den fylder dig med indre glæde og ro i sjælen. Åbner langsomt øjnene og opdager nu, hvor skønt det er at sidde i skoven på en varm sommerdag. Du kigger op og ser en sprække mellem træerne, hvor du kan se den blå himmel. Og i det du får øje på den blå himmel, føler du, at du er rigtig glad, og at verden er et vidunderligt sted at leve, og at det er utroligt smukt syn, du ser foran dig. Du lægger mærke til solens stråler rammer ned gennem træerne, og rammer skovbunden, og giver lys og varme. Du mærker denne lys, denne varme, helt ind i din krop og sjæl. Du kan mærke, hvordan du nu er et med solen, et med naturen, et med dine omgivelser. Du er nu fuldstændig harmoni med dig selv. Du har aldrig været mere afslappet. Du har aldrig følt en større ro og været i mere harmoni med dig selv, end du er nu. Solen, varmen, skoven, dig selv i en meget idyllisk, afslappet og rolig tilstand. Nyd nu lige denne ro. Når jeg tæller baglæns fra 3 til 1, vågner du op. 3, du begynder så småt at vågne. 2, du mærker nu, at du næsten er helt vågen. Og 1, du er nu fuldstændig vågen og ude af trance.